og velkommen til endnu en video på min kanal. Og i dag der skal vi så spille noget Battle Royale. Og så går jeg lige til rank. Jeg elsker at spille rank. Og så er jeg så nået her til Battle Royale, som I kan se. Med mit skin. Så lad os komme i gang. Og jeg skal se, om jeg har det gode. Yes. Og altid dansen. Jeg håber, I kan se mit liv. Jeg har ikke sådan en telefonholder, så... Oh my god. Jeg zoomer lidt ud. Nu burde man kunne se hele min skærm. Der skal nok ikke have min controller. Der plejer jeg at have min controller. Og fra ikke så længe siden, fra sådan 2 minutter siden eller sådan noget, der har jeg også lige lavet en video. Der spillede jeg et speedrun map, hvor jeg prøvede at slå en rekord. Og jeg siger, at jeg er ikke særlig god. Men lad os prøve bare at lande der. Det er jo ikke et sted, tænker jeg. Nej, lad være. Lad os sige, at jeg begynder en fly igen. Så vil jeg sige der. Men mens jeg laver den her, der har jeg så ikke lagt en anden video op endnu. Den har jeg ikke lige lagt op. Så... Der er noget heroppe egentlig. Nope. Lad os se noget her. Nej, den er ikke så god. Den der... Ja. Det kan godt være, at der er nogen, der siger, at det er en dum idé. Det tror jeg også, det er, men jeg er ikke så god i den nye sæson. Lad os nu at tage et fly, også selvom det er dumt. Jeg sætter bare lidt på spil. I'm just flying. Så er vi på vej væk.
status level up. Mangler bare et level, og så kan jeg få et nyt skin. I level 62 får du dit første guldskin. Mener jeg nok. Nogen vil nok sige, at det er den mærke. Så på når vi bliver skudt efter, er det ikke så godt. Hopper ud og på den. Laver jeg en barbar til flyet. Nej! Nå, der døde jeg så. Oh my god. Det var synes den pinligste død. Hvorfor er der nu ikke noget lyd på? Stop fjernsyn. Og så har jeg også en mus, som jeg ikke bruger særlig meget. Og det her. På den nogle gange. Og prøv at se tiden. Og den her bliver lavet onsdag. En uge før den 1. december, mener jeg nok. Eller sådan noget. Men den... Vi kan prøve at se her, hvis jeg lige går derind. OG Pass. Så kan I se der. Lige over min mus. December den 2. klokken 10 om aftenen eller sådan noget. Og hvad er det her? Er der allerede kommet nyt? Jeg har lige... Og det her, det er så... Hvad der kommer til at ske. Det er så et Big Bang. Og I kan også se det her på den her. Det er Big Bang. Og det her. Og det her. Og det her, det er hvad der er der. Det er et mærkeligt skin, synes jeg. I hvert fald. Men lad os prøve at tage et til game. Og håbe, at vi vinder det. Det ville være fedt, hvis vi kunne vinde et game i dag. Så... Skal vi se. 28. Og så skal vi se. Jeg er i den der rank. Den her. Der er allerede en, der er heroppe. Ved Unreal. Det er seriøst så svært. For nogen. For mig er det svært. Også selvom jeg spiller til rank. Og man kan også se heroppe. Der er der en Lego. Og det tror jeg betyder, at der kommer noget Lego i næste sæson. Som er den 2. december. Og her på det her billede, der kan man se, at der er en tidsmaskine der. Hvis man ikke allerede har lagt mærke til det. Det var det første, jeg lod mærke til i baggrunden. Og så glæder jeg mig til, at de her kommer tilbage. Og flyene er der. Den der er der. Den der, men ja, noget så ikke at se. Mere weapon. Og jeg kan se, hvad hedder det, fodspor langt væk. Jeg har fundet ud af. Nej, jeg ramte ikke. Den her gang tror jeg så ikke vil ende der.
stykvis at lande. Jeg skal se. Jo, jeg kan måske godt nå at lande derhen. Så skal jeg hoppe nu. Og jeg håber, der er nogen i min familie, der ser med eller sådan noget. Det ville være meget fedt, hvis der var nogen i min familie, der så med på den her. Okay, jeg skal sætte lige at skrue ned for det. Sådan ser der meget lidt på. Og det her trick har jeg lært af min storebror. Jeg kommer både hurtigt, men jeg kommer også langt. Jeg tror sådan nu. Spændende her. Og så lander jeg perfekt imellem træerne. Bare ind. Og selvfølgelig er der kun én kiste. Sådan her der. Den er god. Kan du save dig selv med? Du kan redde livet. Du kan redde dit eget liv. What the? Skete lige på jorden. Jeg ved ikke om I så det, men jorden for... Prøv at kigge, der gjorde den det igen. Lige der. Nej. Eller ikke noget mærkeligt. Jeg synes folk, de siger, at flyene der, ikke? At de kan flyve ned under vandet. Men det ved jeg, at de ikke kan. Altså, hvorfor folk... Jeg prøver at læse, om jeg kan gå efter det der kill. Hvorfor er jeg så... Ja, det er lidt dårligt. Luksus. Hvorfor han har smidt den der? Det er et stort spørgsmål, vil jeg sige. Fordi den er virkelig god. Ikke kun fordi den er lille, men også fordi at det er lidt ligesom en sniper. Pas på den, mand. Flyvemaskine. For det er en flyvemaskine, der flyver rundt. Og ja, jeg laver lige om på den knaldrøde gummibåd. Den laver jeg om til pas på den knaldrøde flyvemaskine. Wow, jeg er godt nok ramt ved siden af. Det er der. Ja. Og en god taktik til at få fart på, det er ved at gøre sådan der, hvis I ikke vidste det.
Eller bare boost. Skal vi køre langt op. Bare køre op imellem alle skyerne. Og så bare... Okay, så når man kommer derop, så stopper ens flyvemaskine åbenbart. Lad være med at komme så højt op, så. Nej, vent, hvad? Se. Der er rumraketten. Lol. Kan vi lige tage hen til, når vi er både her ved airdroppet. Land. En blød landing, flyvemaskine. Det er i stedet for. Okay. Wow, mærkeligt. Shit. Har bare at kunne nå derhen. Bare lige derhen. Bare lige hen til den der rumraket. Ja, det kan jeg selvfølgelig ikke. Blød landing. Blød landing, siger jeg. Men prøv at se. Det der vidste jeg til gengæld ikke. Og det mener jeg helt ærligt. Hvorfor er der ikke nogen, der har sagt det til mig, at det er skidt? Hvordan mister jeg ikke lige fall damage af det der? Men hvor fedt er det lige? Og hvor fedt er det lige, at jeg kan gemme mig herinde og dræbe folk? Wow, der er hul i jorden. Sådan det er bare videre. Nu ved jeg da, hvor meget den skader i hovedet. Holy moly. Nu har jeg da noget til at... i hvert fald kunne komme derop, og jeg ved godt, der er et safeboard. Vi hygger sig. Ja, gut. Hvis der ikke var et airdrop. Og jeg vidste det. Oh my god. Jones, Sloan here. This is not my first message, is it? You must be making progress. You're screwing everything up. If you somehow end up back in the middle, I will destroy this reality out of spite. Not that that would stop you from somehow bubbling back into my orbit. There's a reason why it's always you and me, time and time again. One of these times we're gonna get it right. And I'm pretty sure this is it. Nej! Oh my god, lad være med at danse på mig. Det var sej. Gengæld var det irriterende, at jeg døde. Eller har jeg stadig ikke fået et eneste level.
vil sige tak fordi I så med på den her video, og husk at like og subscribe. Vi ses.